Hvordan var jeres aften i går? Det var fandme helt fantastisk. Jeg fik lykkepenge. Ja, jeg havde også bare en færdig aften. Fuck, hvor var jeg fuld i går. Jeg var nødt til at gå og skide tankerne væk. Hvad er det der? Jeg fik jo på armen nu i år. Jamen altså, jeg ville ikke svare på Gilles spørgsmål af taktiske årsager. Nå, hvad er det, der er sådan Peter i går? Nej, altså han sidder bare inde på marmor i lagt og totalt usocialt i hans dæk nu. Nå, brev! Jeg valgte med sådan. Kære Natasha, du skal gå op på Zone, hvor der er en oplysning til dig, som du kan bruge til partner med i morgen. Så får jeg det her brev, hvor jeg får oplyst en oplysning, og jeg mener, nu har jeg ikke aflæst min IQ, men jeg ved i hvert fald, at den er over 10, så jeg skal nok kunne få brugt den her oplysning til min egen positive fordel. Nå, så vil jeg vel slutte. Ja. Jeg fik godt nok et sukkerchok, da Natasha fik brevet, men jeg er slet ikke nervøs. Jeg ved godt, hun var hvor og hvor vi allerede lavet. Jeg er ice-woman. Den der SM-ikke, der med det fast. Fucking sydlænder. Den er så forfærdelig, som du kan. Ja, hun kommer sgu også fra et andet kontinent. Det er ligesom, det bliver den lækker, ikke? Gode patter. Ja, det kommer sgu i løbet af. Skal du gå med derovre, eller hvad? Jeg sidder lige ved. Jeg sidder og studerer med strenge træner, og så lader jeg som om, at jeg sætter på, for ikke at aflevere mig selv. Jeg vil lade lys, så så sidder jeg nede i loungen og synger, og så kommer Kira fra Aarhus, og den fucking bitch, så jeg vælger at få fuldstændig hjemme op på kælderen, altså det kan jeg slet ikke slå. Hej, hallo, hold nu din kæft, jeg er ude fra mig musikalt, det fucking kender jeg ikke, mand. Ej, hallo selv, jeg er ikke noget kender, jeg er ligesom lyshåret. Der. Okay, lad være med at spille pædagog over for mig, eller hvad du kørende er, så dagen skifter jo ligesom. Ej, hallo, sødskat. Årstiderne skifter. Girl fight! Hansen. Så kan jeg føre. You and I under a sunny sky, even if just tonight we'll know. Ej, jeg kan slet ikke. Jeg skal lige tisse.